ses så. Ja, vi ses i aften. Ja, vi ses. Amanda? Ja? Har du ringet til Julie? Eller har du snakket med Julie? Nej. Jeg har prøvet at ringe til hende flere gange, hun tager den ikke. Jeg har også prøvet. Hun tager den heller ikke. Nej. Det kan være, det er noget i familien. Det tror jeg. Det har det været mange gange før. Ja. Jeg prøver at tænke, hvis der er sket noget. Ja, det tænker jeg også. Jamen altså, hvis der virkelig er sket noget, så er det altså voldsomt. Men sådan mor eller sådan noget? Ja. Ja, det tænker jeg. Kidnappet. Et eller andet. Ja, det tænker jeg også. Prøv at tænke på familie, altså der. Ja. Har du egentlig set Julie her den sidste uge? Nej, det har jeg faktisk ikke. Jeg har snakket med min søster, Emma, Hvad sagde hun? at familien de er gået helt fra den. Ja, de kan slet ikke hænge sammen hjemme og sådan. Men politiet de er blevet involveret. Men der er ikke nogen, der har set hende siden den aften, hvor vi skulle være sammen. Er hun blevet meldt savnet eller sådan noget? Det burde de da gøre. Ja, familien de meldte hende savnet dagen efter, tror jeg var. Ej, det er så frygteligt. Ja. Spis op. Hvorfor gør det det mod mig? For at få penge. Vi har ikke penge. Det er bare ærgerligt for dig. Hey Emma, er der noget nyt? Nej, politiet er stadig. Der er ingen mistænkt eller nogen spor, som er bare forsvundet i den blå luft. Det er da forfærdeligt. Jeg kan ikke komme på nogen, der vil gøre en portræt. Hun er i vores tanker. Det sætter vi pris på. Ja. Ej, det var virkelig forfærdeligt. Ja. Hey Emma, hvorfor har du så travlt? Min forældre lige har modtaget et opkald fra kidnapper. Han kræver 1 million. Kan det ikke se, at vi ikke har pengene? Okay, det var mystisk. Har I hørt det? De har droppet sagen. Politiet har opgivet leder til hende. De mener ikke, at bevisspunktet blev kidnappet. De hørte nogle stykker hjemmefra. Det er da frygteligt. Det kan jeg slet ikke tro. Det er der ingen af os, der kan tro. Vi må hellere skynde med hjem. Ja. Hvis jeg ikke får de penge, så er du færdig. Vi er virkelig ked af det, vi havde virkelig af hende. Det kunne hun blive glad for.
Sit dig.